Hej og velkommen til, at vi laver en sniper-kommentar i Team Fortress 2. Hvor vi går rundt og bruger den her, den her, den her. Men mest så bruger vi nok de her to våben. Men jeg kan også prøve at gå sådan her, så. Fuck. Ja. Så sniper vi. Prøv at se, vi gør sådan her, og så. Jeg kan prøve. Først at se, her. Han skal så meget skyde, som det han skal. Nej, det er bare løb. Lad være at skubbe til mig, jeg har ham lige på kornet. Jeg ramte ham. Det er godt. Altså, allerede min første killer, vi lige starter. Det er sgu da fint. Kom så. Kom med jer. Bitch. Det var første drab og første død. Så ja. Jeg tror det kan blive bedre, så vi kan få en bedre sworn end 1-1. Ej, hvor er det dårligt lige nu. Ja, jeg skulle ligeglad. Pænt ligeglad. Det var bare lige for at se, om han var død. Eller hvad han nu prøver på at spille. Hallo? Her. Got home, bitch. Hvad? What the? Num spiller. Fucking num spiller med en. Der var aldrig stor alene snipe. Det er altid dumt. Det er bare lige en hjælp. Men hop der en 2 skruer. Oh my god. Det er så gang jeg sætter bare så skal så meget. Men jeg kan faktisk ikke helt forstå, hvordan han kunne gøre det der. Han kan ikke sådan. Hey, var det mig? Var det mig? Var det mig? Er det mig? Han er ikke mig. Altså. Nej, jeg gider ikke hjælpe. Jeg prøver at dræbe folk. Okay? Okay, folk.
Epic. Oh fuck. Altså vi er på en 3-3 score, så jeg tror jeg snart bare vi stopper når. Ja, der vandt vi så. Vi ses.